Martin Profet, han er ikke bare et godt menneske. Han er ikke bare en religiøs leder. Overhovedet ikke. Han er kongen. Han er regent. Han er Michael D. Han vandt over dødsfrihedsmagt. Han vandt over syndens magt. Og derfor er der ingen autoritet i synd. Der er ingen autoritet i døden mere, så længe du er kristen. Han frelser dig ud af slaveri, ud af vold og lænker, ud af nederlag, tomhed og meningsløshed. Han tager dig igen Jesu Kristi rensende blod. Og vi var til John Osteen, den gamle, ikke Jodo Steen, men John Osteens menighed, Oasis of, hvad hedder nu, Lakewood Church, Oasis of Love, Lakewood Church, og de havde indvielse af deres nye store kirkecenter, 7.000 mennesker, tror jeg, der var, deres nye auditorie. Og vi kom kørende der i vores lille udlejningsbil, og så kom John Osteen, selveste John Osteen, kom også kørende, og vi kom til at holde lige ved siden af hinanden. Han hoppede ud af bilen, og vi fik et ordentligt kram og en ordentlig knus af ham. Det var simpelthen så velsignet. Til den store konference, så møder vi ind i ham, og så får vi en berøring af den Guds mand, som han var, og har været det, indtil han gik bort her for nogle få år siden, og John Osteen, hans søn, tog over. Vi var inde og spise i det gamle mødelokale, de havde. Det er ligesom på størrelse med det her. Noget i den stil her. Samme størrelse, hvor de har haft gudstjenester og møde i rigtig mange år. John Osteen var her faktisk. Var det dig, der var skyld i det, Henning Simonsen? Eller var det Full Gospel Businessman, der var skyld i, at han kom her til, og han har været her i Aalborg, haft møde hen på Adsundvej? Det var jo hans mulig fra Full Gospel Businessman, der sørgede for det. Så det var jo fantastisk, at den gudsmand, han også fik lov til at besøge vores lille by her. Og til den konference, til det møde der, der var pludselig så stod Oral Roberts, som en kendt helbredelsesforkynder. Han er også hjemme hos Herren nu, døde 91 år gammel her for nogle få år siden. Og han stod op og prædikede over den tekst her, som jeg skal prædike lidt over i dag, bare nævnt for jer i dag, kort. Så en herlig, fantastisk budskab, som jeg aldrig glemmer. Et budskab, der handler om, at det her, det fjenden han har taget, det vil Gud give tilbage. Det du har mistet, det vil Gud give tilbage. Det du har tabt, det vil Gud sørge for at blive restaureret. Det kommer tilbage på en eller anden måde. Du kan genvinde det igen. Er det ikke en vidunderlig kendsgerning? At det vi har tabt, det gnaveren og æderen har måttet tage og ødelægge, det giver Gud tilbage. Hvis vi ellers står i tro til, at Gud han vil stå ved sine løfter og stå ved sit ord, og det gør vi, så vil Gud give os det tilbage. Så i 1. Samuels bog, det 30. kapitel, der har vi teksten i dag her, om at Gud han vil give tilbage. Det var jo ikke lige den vending, han brugte, Oral Roberts, men udsagnet fra ham var så stærkt, fordi han havde mistet så meget i sit liv. Nogle af hans børn var omkommet i flyulykke. Meget sygdom havde der været. Mange angreb, både på hans tjeneste, også mod måske noget, der var selvforskyldt. Det skal jeg ikke dømme om. Men rigtig, rigtig mange, mange konflikter, rigtig mange udfordringer, rigtig mange tab havde han i sit liv allerede på det tidspunkt der. Og den store universitet, som han stiftede eller startede i Tulsa i Oklahoma, Oral Roberts University, det var også i krise på det tidspunkt. Men alt i alt stod han i tro. Og så stod han der og prædikede det her budskab. Så det er ikke et nemt budskab at formidle. Det er ikke et nemt budskab bare at stå med. Det er ikke nemt faktisk at stå i tro, fordi det kræver, at du vel beslutter dig for at stå i tro. Amen. Du skal beslutte dig for at stå i tro. Amen. Altså, hvis man er syg, så jeg takker Gud for budskabet om, at Herren vil helbrede os for vores sygdom. For hvor var vi egentlig, nogen af os, i dag? Amen. Og nogle af os, vi har intet andet valg, end at tro Gud, han vil hjælpe os i vores økonomiske situation. Amen. Vi tror på fremgang, og vi tror på Guds indgreb i de områder der, for vi har ikke andet valg, om vi er rige eller fattige. Så har vi brug for hjælp på det område, både til at forvalte, visdom og kundskab til at forvalte. Amen. Det er ikke nemt at være rig, tror jeg ikke. Og så Gud frygtig, for man skal hele tiden prioritere at høre fra Herren. Hvis man er rig og har penge nok, så kan man løse mange problemer. Men dermed kan man også let komme til at koble Gud af i sit liv. Og Guds ånd kan komme til at stå i anden række. Amen. Og penge og mammon bliver så den, der er drivkraften og motivationen for os i vores liv. Så den fattige, han kan godt have meget kærlighed til penge. Der står, kærlighed til penge er roden til alt ondt. Både en fattig og en rig kan have kærlighed til penge. Kan være meget, meget optaget af det. Det kan fylde hele universet. Men Herren, han er vores kilde. Herren, han er vores forsørger. Herren er vores hjælper. Og Herren, han kan gengive det, som vi har tabt undervejs i vores liv, i vores tjeneste, på en eller anden måde. Lad os læse lidt fra det 30. kapitel her i 1. Samuels bog. Der står her, 2 dage efter kom David og hans mænd til Siklag. I mellemtiden havde amalekitterne gjort indfald i Sydlandet og i Siklag. De havde indtaget Siklag og brændt den ned.
Kvinderne og dem, og hvem der ellers var, fra den mindste til den største, havde de taget til fange, uden at dræbe nogen. De havde ført dem med sig og var draget bort. Da David og hans mænd kom til byen, fandt de den nedbrændt, og deres koner og sønner og deres og døtre var taget til fange. Da brast David og hans folk i gråd, og de græd, til de ikke kunne græde mere. Da brast David og hans folk i gråd, og de græd, til de ikke kunne græde mere. Nogle af jer kender den her situation, er jeg sikker på. Nogle af jer har oplevet den her situation, er jeg sikker på. Der har været så meget smerte, så meget tab, der har været så meget modstand, der har været så meget kamp, der er så meget, måske i øjeblikket, oplevelser af tab, oplevelser af svigt, eller oplevelser af modstand og modgang, oplevelser af sygdom, oplevelser af relationsbrist, oplevelser af familieproblemer, og en masse, masse, masse stærke oplevelser. Du har bare grædt, og du har bare grædt, og du har bare grædt, og du har bare grædt. Og David, han siger her, vi græd så meget, så der var ikke flere tårer i kanalerne. Vi græd, til vi ikke kunne mere. Oj, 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 sikke et budskab at komme med i dag her. Sådan en situation opstår der i menneskers liv, i dit og i mit liv. Og den verden, den lever vi, og det kan være svært, og det kan være hårdt mange gange at leve både på den ene og den anden måde. Uanset hvor meget du er i Guds plan, så kan du godt komme til at opleve de her situationer, hvor du græder så meget, så du ikke kan græde mere. David og hans mænd græd. Så står der om Davids to hustruer. Det kan vi vende tilbage til en anden gang og forklare, hvordan det kan hænge sammen. De var også taget til fange. David var nu hårdt trængt. Folkene truede med at stene ham, for de var alle sammen forbitrede over tabet af deres sønner og døtre. Alle var forbitrede over tabet. Så står der, men David hentede nyt mod hos Herren sin Gud. Men David hentede nyt mod hos Herren sin Gud. Skal vi sige det højt alle sammen? Men David hentede nyt mod hos Herren sin Gud. Vi siger det igen. Men David hentede nyt mod hos Herren sin Gud. Du kan sætte dit eget navn ind, så kan du sige, men jeg hentede nyt mod hos Herren min Gud. Jeg hentede nyt mod hos Herren min Gud. Så sagde han til præsten Ebjatar af Kimeleks søn, tag efoden frem. Da Ebjatar havde taget efoden frem til ham, spurgte David herren, hvis jeg sætter efter denne røverbande, kan jeg så indhente den? Han svarede, sæt efter den, for du skal indhente den, og du skal befri dem, der er taget til fange. Amen. Vi kunne så fortsætte beretningen, hvordan de så tager afsted. De 600 mand tager afsted, så kommer de til en bæk eller en flod, og de 200 af de 600 mand, de er så trætte, så de magter ikke at gå længere. Så David han siger, okay, I er, som er trætte, sæt jer bare ned her og vent til vi kommer tilbage. Så drog han afsted med de resterende 400 mand, og de mødte amalekitterne. Og de her 400 mand drev alle amalekitterne, denne store her, væk, og de fik taget deres familier med sig tilbage, og alt byttet tog de tilbage, var over i vers 18. David befriede alle dem, amalekitterne havde taget, også sine hustruer befriede han. Intet manglede, hverken stort eller småt, sønner eller døtre, bytte eller overhovedet noget af det, de havde taget. Alt bragte David tilbage. Det er en god sætning. Det er en god prædiken. Det er et godt pointe i dag. Det er en god ting at tage med hjem. Alt bragte David tilbage. Alt, hvad der var tabt, alt, hvad der var mistet, kan vi tro på, at Herren han kan give tilbage i mange folk det, som vi har tabt. Det, som du måtte have tabt personligt, det, som menigheden må have tabt, det, som du har tabt af penge, det, må du have tabt af relationer. Alt kan blive bragt tilbage. Det er mit trosord til dig her i formiddag. Det er mit opmuntringsord til dig her i formiddag. Det er næsten ikke til at tro det, men sådan er vores Gud. Han er en Gud, der virkelig fører os igennem ting og sager, og han kan genoprette alt det, der er tabt og nedbrudt i vores liv. Det er ikke en nem situation for David. Kong David, han havde sine 600 mand, og han var presset fra alle hold og kanter. I kender historien. Han havde overvundet Goliat, og han blev så populær. Og de sang om Saul, der slog 1000, men David, der slog 10.000. Wow! Sikke en populær skikkelse, han blev, indtil at det etablerede, indtil det kendte, indtil Saul og hans regime fik så meget jalousi og misundelse, så de begyndte at forfølge ham. Så David, han måtte flytte ud i Abdullams hule. Og derude var de forbitrede, de skuffede, og hans familien, alle dem, som ikke kunne være andre steder, alle dem, som kun havde ham at holde sig til, hans familie var tvunget til at holde sig til ham, fordi de kunne ikke være i kongens palads længere. Og de var sure, alle var forbitrede og vrede og skuffede, og alle var gældsatte, står der i Bibelen. Men de samledes om David der i Abdullams hule, og der trænede han dem, og det blev grundstammen i hele Davids hær, som på et tidspunkt blev 1,5 million professionelle soldater.
Det startede med 400 mennesker. Jeg hørte Joel Osteen sige her forleden dag, han holdt gudstjeneste for de 25.000, som han gør hver søndag formiddag. Så sagde han, jeg voksede op, sagde Joel Osteen. Jeg voksede op i en menighed med 200 medlemmer. Der var jeg barn, der var jeg ung. I min fars forsamling, der var jeg der. Vi var 200 medlemmer. Og tænk sig, sagde han så, de 200 medlemmer, de blev trofast ved. År efter år, år efter år, år efter år, år efter år, år efter år. Hvordan tror I, de har det i dag, sagde han. Amen. Bliv ved med at stå i tro for, at det her, han har sagt, og det her, han har gjort, det fører han også igen. Halleluja. Må Gud give os den der, på trods af modstand. Saul var efter ham. Han var trængt for Saul. Så hvad gjorde David, da han var trængt så meget for Saul? Hvad gjorde han? Han gjorde noget utroligt. Han gik over til filisterne. Han blev ven med en af filisterkongerne, der hed Akish. Blev gode venner med ham. Og Akis og David, de har sådan en rimelig god kemi, selvom David han havde slået filister her på flugt for nogle år siden. Men de fandt en god kemi, de blev venner. Og jeg kan sige, okay, det er fint, du kan godt leve her. Flyt til Siklag, og så kan I 600 mand, så kan I bo der. Og så kan du tage de små togter, du skal tage ind i Egypten, sydpå og så videre, så videre. Og de fik det rigtig godt sammen, de to der. Og David han havde fred og ro, og så videre. Og så en dag, så kommer Akis, så siger han, nu skal vi føre krig mod Israel, og jeg vil gerne have, at du tager med. Og David siger, okay. Vi har haft det godt sammen. Så selvom det var hans eget folk, så sagde han, vi har haft venskab, vi har haft pagtslutning. Han var venner med de gamle fjender. Utrolig sætning. Og Akis, han tager ham med hen til de andre feltherrer. De andre feltherrer siger så, hey, ikke tale om ham der David. Det var ham, der slog os dengang. Ikke tale om, han falder os bare i ryggen. Ham kan du bare sende hjem. Han skal ikke være her. Vi vil ikke have noget med ham at gøre. Så David og hans 600 mand, de måtte gå hjem til Siklag, skuffet over, at de ikke, eller hvad de nu var, over at de ikke kunne være det. Så de var trængte og presset og udstøtte fra alle hold og kanter. Okay. Jeg synes, det der med, at David han blev venner med fjenderne, det er en fantastisk pointe. Ja. Jeg tænker på Jesus. Jesus, dem der skulle virkelig favne ham som profeten, kongen, frelseren, messias, de udstødte ham. Så han sad hen hos Zakæus. Han sad hen i søndernes hus. Han sad sammen med dem, som overhovedet ikke havde noget som helst med det guddommelige, med løfterne, med Guds herlighed og hellighed at gøre. Han var venner med syndere og tollere. Amen. Åh, mand, jeg var også så begejstret. Ken, han havde den forret at være sammen med Tony Barnett en hel dag og spille golf sammen med ham. Jeg ved ikke, hvor meget golf det blev til, men du snakkede i hvert fald med ham, mens han spillede golf der. Tony Barnett, den Guds mand, som var nede i maj her i sommer. Og hvad han fortalte om at være sammen med syndere i Dream Center, hvor Morten har været, og i det hele taget i arbejde i Phoenix, hvor han er, tusindvis af mennesker, og invitere de mest utrolige mennesker til at komme, henter dem i busser, henter dem hen fra bøsse og lesbiske centre, for at de kan komme til gudstjeneste. Henter alfonserne, som tyranniserer unge kvinder og køber unge kvinder, henter dem i busser, og de sidder på bagerste række. Nogen tager imod, og nogen tager ikke imod. Og bøsseforeningen ringer til pastor Barnett og siger, ved du hvad, du, I gør mere for vores folk, end vi selv gør som forening. Jeg spørger mig selv, hey, hvor er vi hen? Er vi så bange for at være sammen med syndere? Er vi så bange for at miste vores hellighed og vores kristne identitet, så vi ikke længere er sammen med syndere? Det skulle helst være sådan, at deres synd ikke smitter af på os, men at vores herlighed smitter af på dem. Amen. Det skal være sådan. At vi kan være der i miljøet af gangster og whatever, at det smitter af på dem. Halleluja. Jamen, vi skal være hellige. Uden hellighed kan ingen se Gud, så bruger man hele sit liv på at opbygge hellighed, hellighed. Ved du hvad, bror og søster, fra dag 1 er du blevet helliggjort i kraft af Jesus Kristus. Så det skriftsted der hedder, at ingen ser Gud, uden hellighed skal ingen se Gud, hvis du læser det i sammenhængen, jeg tror det er Hebræerne 10, det skal forstås sådan, at den hellighed, Jesus har givet dig, den skal de andre se. Du skal ikke bikse og bakse. Selvfølgelig skal vi vandre i hellighed. Selvfølgelig skal vi udvikle og vokse os i hellighed og åndens frugt osv. Men hvorfor skal vi gøre det? For at Kristus kan komme til skikkelse i os. Den Kristus, som allerede fra dag 1 bor inde i os, han skal komme til udtryk i os. Så de kan se Kristus igennem den hellige vandring, vi lever i. Ingen kan se Gud uden vores hellighed. Så vores hellighed, vores gudsfrygt, vores vandring i hverdagen, det skal være det der vidnesbyrd. Så syndere omkring os, de siger, det der, det vil jeg gerne have. Eller de bliver skræmt så langt væk, så de går dybere ind i synd. En af delene. Amen. Lys skræmmer, eller lys tiltrækker. Sådan er det. Så David, han var sammen med de gutter der.
Og viser os på den der måde, hey, og Paulus gjorde det samme, apostlenes gerninger er fyldt med det her, og være en del af det samfund, den verden, vi lever i, og igennem det, der kan vi så være med til at påvirke, der kan vi være med til at vise Kristus, halleluja. Arnfinn Clemmensen op i Stavanger skrev her forleden, han skrev, jeg var til et møde med 1500 mennesker, vi havde besøg af en politiker, en kristen politiker fra Norge, for der er snart valg i Norge, og sagde, hvor mange af jer 1500 er involveret i politik? Og Arnfinn Clemmensen, som selv sidder i byrådet et eller andet sted der i omkring Stavanger, han var så skuffet, der var 4 eller 5 mennesker, som var engageret i politisk arbejde ud af de 1500 mennesker. Nu er det ikke bare politik, vi snakker om, men i det hele taget, der hvor vi er, vi skal simpelthen ikke være bange for andet end at vise Kristus der, hvor vi er. Halleluja. Halleluja. Bland os med mennesker. Halleluja. David, han er et fantastisk eksempel. Han var ikke bange for at være sammen med det. Han vidste, hvem han var i Gud. Han vidste, hvem han tjente. Okay, så nu kommer vi bare til teksten her, at David og hans mænd, de kommer så tilbage til Siklag, og så opdager de, at alt er taget fra dem. Deres familier er væk. Deres hustruer, deres børn er væk. Og alt, hvad de ejer har, det er stjålet. Og de bliver så deprimerede og så frustrerede over at tabe noget. Og ved du hvad, ven, bror og søster, vi kan blive så skuffede, når vi taber noget. Vi kan blive så bange. Og han havde bare talt til mig her. Frygt griber mennesker, når de taber. Når vi mister noget, så er ikke bare det, at vi mister noget, men vi får frygt ind i vores liv. Frygt kommer til at gribe os. Jeg mistede det, jeg elskede. Jeg mistede det, jeg stod sammen med. Jeg mistede det, jeg havde. Jeg mistede det gode, jeg ejede. Jeg troede, det var der, at jeg bare skulle udfolde mig og leve. Og så mister du det. Og så tænker du, hvor i alverden er jeg nu? Hvad gør jeg nu? Frygt og modløs kommer ind, og frygt og modløshed griber os. Og det er en åndsmagt. Jeg ser ikke dæmoner alle vejen, men frygt er virkelig en dræber. Modløshed er virkelig en dræber. Ja. Og det kan føre til så mange frustrationer i vores eget liv, så vi mister næsten troen på det. Troen er der et eller andet sted, men frygten den kan blive så stor, så troen den er trængt i baggrunden. Amen. Tvivlen kan blive så stor, så det er ikke fordi, vi ikke har tro, men tvivlen den overdominerer bare troen. Frygt skal ud af vores liv. Herren han vil hjælpe os til i dag at sige, jamen herre, du har sagt, jeg skal ikke frygte, jeg skal tro kun. Hjælp mig til det her. Så de her mænd, der var omkring David, de blev så modløse. De blev så skuffede. De blev så frustrerede. Det var også nogle bavianer alle sammen, fordi de var gode til at slås. Men lige pludselig så havde de mistet det, de havde slås for, det de havde fået. Og nu stod de der og mistede det, og så blev de så bange, og så blev de så irriterede, og så blev de så vrede. Og så sker der det, at den ydre kamp og det ydre pres, som David han stod i der, både med Saul, der forfulgte ham, og med filisterherren, som ikke ville have noget med ham at gøre, så stod han der isoleret, så fik han den værste prøvelse, han kunne få, det var den indre kamp. Den indre kamp. Enhver virksomhedsleder ved det. Enhver foreningsleder, enhver idrætsleder, enhver skolelærer ved det. Hvis der først er disharmoni, hvis der først er uenighed, hvis der først, og i menighedsarbejde, hvis der først er uro, hvis der først er utryghed, hvis der først bliver indre strid, så mister man autoritet. Så mister man mod. Så mister man tro. Så mister man det, som var mest værdifuldt, nemlig den der åndens enhed, hvor Herrens velsignelse kan komme ned. Det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt at miste noget. Men det er endnu mere forfærdeligt, når man også mister, hvad skal vi sige, hinanden. Når man mister kærligheden, når man mister sammenholdet, når man mister enheden. Af en eller anden årsag. Det er meget, meget forfærdeligt. Og David, han var så hårdt trængt, står der her. Og han var så hårdt trængt, og folkene troede der med at stene ham. What? Deres leder. Ved du hvad, 90% af succes og 90% af nederlag, det hænger sammen med lederskab. Det er rigtigt. Det gør det. Så derfor så retter man altid sin aggression der, på, hvor dem, der har det hovedansvaret, de står med det. Så det blev rettet mod David, og de tog sten op, for de var alle sammen forbitret over tabet af deres sønner og døtre. Fuldt forståeligt. Forbitret over tab. Men så forbitret, så vreden og reaktionen var så voldsom. Så de nærmest ville stene ham. Og så står der så, og det var det, der er hovedteksten her. David hentede, og den gælder os alle sammen, hentede nyt mod hos Herren sin Gud. Der kan være tider i dit liv og i mit liv, hvor der bare ikke er andre steder andet at gøre, end at hente nyt mod hos Herren. At hente nyt mod hos Herren. Jeg tror, vi alle sammen før eller siden kommer ind i de her situationer, hvor der er bare ikke noget.
Der er bare ikke nogen bror, der er bare ikke nogen rådgivning, der er bare ikke nogen telefon, der er bare ikke noget internet, der er bare ikke noget. Enten du har bare din Gud, som du kan udøse dit hjerte overfor. Halleluja. Jeg tror faktisk, det er en sund oplevelse. Fordi der oplever vi Gud. Der oplever vi hans nærvær. Der oplever vi realiteten af, at vi har en forbindelse til ham. Og det er faktisk det vigtigste sted for os at komme først og fremmest, før vi går til hinanden. Det er at hente nyt mod hos Herren. Hvis vi går til hinanden, så kommer vi med alle vores frustrationer i første omgang. Men har vi først været hos Herren? Har vi først talt med ham? Har vi først spurgt ham? Så kan vi spørge hinanden. Så har vi noget at bibringe hinanden. Så har vi noget at gøre sammen. Så har vi noget at tale sammen. Så har vi noget at tilføre til hele situationen. Er I med? Herren må tale. Herren må åbenbare sig. Herren må virke, og David han beder så præsten Ebiatar. Ebiatar han var sådan en præst, da David han blev isoleret fra Sauls her. Han var øverste præst. Så flygtede han sig, jeg vil være sammen med David. Så han kom med efoden. Populært sagt, så er efoden det er sådan en slags transportabelt alter. Det er, der er noget, der hedder linned efod, præstedragt linned. Og så er der her på bryst, øverste præsten har jeg her en brystplade her, der er fyldt med farver, fyldt med sten, fyldt med guld og sølv, fyldt med alle mulige ting, som illustrerer Kristus, illustrerer, hvis vi skulle tage en bibeltime om det nu, det skal vi ikke, men det illustrerer blodet, det røde farve, blod, troen, blå farve, alle mulige smaragder, alle mulige guld, som illustrerer retfærdighed, hellighed og Guds løfter. Så når man møder efoden, så møder man Gud, så møder man forløseren, så møder man Messias, når man går. Det gjorde David nogle gange, så sagde han, jeg har bare brug for en at stå ansigt til ansigt med. Jeg har bare brug for at se noget foran mig. Og jeg er overbevist om, på grund af at David, han var som han var. Vi må bare sige, Gud han elskede David. På trods af alle hans tossede ting. Amen. Det er en anden prædiken. Men David han var bare så vild med Gud. Og han vidste bare, jeg skal have fat i Gud, jeg må tale med Gud, jeg må møde Gud, han må møde mig. Og han tilbad Gud, og salmernes bog er jo en lang tilbedelse, en lang kærlighedserklæring til Gud. Og en tilbedelse af Gud, og Gud han elsker tilbedere. Går aldrig væk fra tilbedelsestjenesten. Går aldrig væk fra sang og musik, lovsangstjenesten for den levende Gud. Hold aldrig op med at tilbede Gud. Det er en deroute. Jeg har set det for mange gange, venner. Jeg har set det for mange gange. Og først du kommer væk, hvis du har lært at leve i nærheden af alteret, og tjene Gud med tilbedelse, og give dig selv og dit hjerte til ham, så er det bare så forkert, ikke at gøre det længere. Og høre op med det. Jeg græder ind i min ånd, fordi det har jeg set i mange, mange år. Det første mange gør, de stepper down fra tilbedelse og lovsang. Hvor Herren han vil løfte dem op fra det ene niveau til det andet. Måske nogle andre tjenester, ja. Måske i nogle andre opgaver, ja. I nogle andre funktioner, ja. Men tilbedelse og lovsang og taksigelse, det må aldrig høre op. Aldrig høre op. Herren han elskede David på trods af hans synd. På trods af alle hans fejlgreb. På trods af alt forkert han gjorde. David han var elsket af Gud. Gud kaldte ham mand efter mit hjerte. Ikke efter min karakter. Ikke efter mine normer. Men efter mit hjerte. Er I med? Og det kan vi kan ikke tage hul på det nu her, fordi der er mange forklaringer her, som jeg skylder jer. Tak skal du have. Så han hentede styrke hos Herren David. Tag i foden. Og så stod han der, og så bad han til Gud. Gud, skal jeg sætte efter den røverbande? Kan jeg indhente den? Kan jeg slå den? Og det her, det gjorde David rigtig mange gange i sit liv. Hver eneste gang, han havde en krise, han havde en konfrontation, så spurgte han Gud, skal jeg gå ind i den? De gange, han ikke lyttede til Gud og gik ind i den, der fik han tæv. Men de gange, hvor han gik ind og spurgte Gud, så sagde Gud, gør det. Og andre gange sagde Gud, gør det ikke. Amen. I kan huske den historie der. Skal jeg gå imod dem, siger Herren til ham. Nej, det skal du ikke. Du skal lægge dig i baghold bag bakkebuskene. Og når du hører røsten i bakkebuskene, så skal du angribe dem. Der er mange forskellige strategier. Så ved I hvad? Kristentroen, livet med Kristus, det er åbenbaringslivet. Det er et liv i åbenbaring. Og det er det, der er så udfordrende for mange troende, fordi vi vil have systemer, vi vil have regler, vi vil have skemaer, vi vil have ting og sager at gå efter, det kan være meget godt. Men det er et liv i ånden, Gud han kalder os til. Det er et liv i fællesskab med den hellige ånd, Gud han kalder os til. Det er derfor, sendebrevene til menighederne i Johannes åbenbaring, det hedder hele tiden, hele tiden, hele tiden hedder det. Den som har ører, han hører, hvad ånden siger til menigheden. Der står ikke den som har øjne og kan læse,
Han kan forstå. Der står, den som har ører, selvfølgelig skal vi læse, selvfølgelig skal vi forstå. Men den som har ører, han hører, hvad ånden siger til menigheden. Amen. For ånden taler, og ånden lever, og vi må åbne vores ånd for Guds tale ind i vores ånd. Fordi ordet siger så mange ting. Og al teologisk kundskab, al teologisk visdom, det er rigtig, rigtig dejligt. Men der er så mange forskellige teologiske vinkler, du kan anskue skriften på, så du bliver helt topforvirret. Hvis ikke du har ånden til at lede dig i ordet, amen, så bliver du forvirret. Du må have forfatteren med i studiet af hans forfatterskab. Amen. Jesus er selve forbilledet. Han skrev ikke en eneste bog. Han studerede ikke teologi, og så videre, så videre. Han lyttede til, hvad siger faderen? Hvad siger faderen? Hvad siger faderen? Hvad siger faderen? Det faderen siger, det gør jeg. Og det ord, og den brug, den praksis, og jeg er så glad for det, du sagde der. Du sagde det der omkring familiegrupper, praktikpladser. Det er et rigtig godt ord. Det er et rigtig godt ord for en cellegruppe eller for en familiegruppe. Og kalde det for en praktikplads. For der, der kan vi tillade os at begå fejl, og vi kan tillade os at lære det rigtige. Vi kan tillade os at lytte, og vi kan tillade os at tage nogle skridt i tryghed i en ramme, som er sikker og velsignet. Ja. Okay, så David han spørger Herren, skal jeg sætte efter dem? Åbenbaring, åbenbaring. Kristendom er en åbenbaringsreligion, hvis det overhovedet er en religion. Amen. Herren han siger til Peter, til sine disciple, altså, hvem er jeg? Hvad siger I om mig? Så siger Peter, du er Kristus. Peter, som var så på mange måder ufuldkommen, og gjorde så mange forkerte ting, så siger Peter bare, du er Kristus, den levende Guds søn. Amen. Og Jesus han siger til ham, på den klippe, underforstået, på den bekendelse, på den åbenbaring, bygger jeg min kirke. Amen. Du må have et lederskab, du må have en forkyndelse, du må have en tjeneste, som har åbenbaring. Hvis ikke der er åbenbaring, hvis der bare er tanker, teorier, diskussioner og drøftelser, hvis ikke der er åbenbaring, så går vi død hen ad vejen, eller så bliver vi en forening. Der må være en åndens åbenbaring. Der må være en åbenbaring om, hvem Jesus Kristus er. Har du mødt ham? Har du set ham? Har du ligget ved hans fødder? Har du været rystet under hans herlige nærvær? Har du kendt hans styrke? Har du kendt ham? Så kan du ikke diskutere noget som helst med nogen, for du har bare mødt ham. Paulus han bygger hele sin forståelse, når hele argumentationen i 2. Korintherbrev står omkring, om han er en falsk apostel eller en rigtig apostel, så siger han, jeg har mødt Herren. Jeg har fået en åbenbaring af Herren. Det kan ikke diskuteres. For Herren har mødt mig. Jeg har set ham. Jeg har fået en berøring af ham. Hans ånd og hans ild, hans visdom og kundskab har jeg fået. Og det kan ikke diskuteres. Det bygger vi tingene på. Halleluja. Så jeg spørger jer, 600 mand, som det ene øjeblik står med stenen i hånden, for at knuse David og for at smadre ham og for at hævne sig på ham og for at få deres aggressioner frit løb for dem. I næste øjeblik, så kommer David efter, at han har været hen ved efoden, og han har hørt Herrens svar, siger til dem, vi skal sætte efter den. Så siger de, okay. Hvorfor? Fordi de forstod åbenbaring. Amen. Du kan ikke manipulere med mennesker. Men mennesker, der ser Gud virke og tale igennem dig, det kan du følge. Hvis du ellers kender hørens røst. Amen. Der er så meget frygt kommet ind omkring ting, omkring ledelse osv. osv., så vi næsten ikke har nogen autoritet længere til at lede kirken. Undskyld, jeg siger det. Når jeg siger vi, så mener jeg, at vi som generelt, som lægeme, som folk, vi er blevet bange. Vi er blevet usikre. Vi har tabt så meget. Så vi er blevet påpasselige. Vi er blevet usikre. Vi tør ikke sige noget. Vi tør ikke gøre noget. Men den eneste måde, du kan takle djævlen på, det er ved at optræde med den autoritet, Jesus Kristus har givet dig. Se, jeg har givet jer magt og autoritet over hele fjendens hær. Og han skal slet ikke gøre jer nogen skade. Eller hvis du går i Lukas 11. kapitel, så står der, ingen kan røve bytte fra den stærke, medmindre han først binder den stærke. Så kan han tage det bytte, der er røvet fra ham, eller der er blevet røvet fra dig. Amen. Og det er parallelt skriftsted til det, David han gør her, Lukas 11. Det er parallelt skriftsted, du må binde den stærke først, i Jesu mægtige navn. Autoritet er noget forfærdeligt noget, som du kan miste, eller noget frygteligt noget at miste. Du kan ikke tage det. Autoritet er noget, du bliver givet.
Gud giver dig autoritet. Den enhver troende, der er her i dag, hallo, hør hvad jeg siger, enhver troende, der er her i dag, har fået givet autoritet i kraft af Jesus. Amen. Enhver troende har fået autoritet. Og den autoritet, den bliver vi nødt til at bruge, som vi har fået fra Gud. Hvis ikke vi bruger den gudgivende autoritet, så tager fjenden fra os, og ved du hvad, han bruger den imod os. Du har fået en autoritet og en kaldelse til at bede stærke bønder, til at stønge stærke lovsange, til at prædike stærke ord, til at bringe stærke profetiske ord ind i menigheden, og til at bringe Guds kraft og Guds visdom og Guds herlighed. Og hvis ikke du gør det, fordi der er noget, der intimiderer dig, fordi der er noget, der ligesom trykker dig og presser dig et eller andet sted. Hvis ikke du gør det, så tager fjenden det, og så bruger han det imod dig igennem nogle andre mennesker, som misbruger det. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg siger. Autoritet er gudgivent. Du kan ikke selv tage det. Det er kun noget, du får givet. Også fra menigheden. Det er kun noget, du bliver givet. Og hvis ikke det bliver givet, så har du ingenting. Men Gud kan give autoritet, og han giver autoritet, halleluja, i kraft af åbenbaring. Og dermed kan du handle, som David han gør her. Han tager og bruger den her autoritet og siger til sine folk, Herren siger, vi skal sætte efter dem. Vi skal sætte efter dem. Okay, så gør vi det. Og alle 600 mænd, de hopper på kamelerne, og så drager de afsted. Og så drager de afsted. Er det ikke fantastisk? Og frimodigt, stærkt drager de afsted, og får det tilbage, som de har tabt. Et vidunderligt budskab. Et vidunderligt budskab. Ved du hvad, Paulus han taler om det her. Han taler den her situation, tror du, over i 1. Korintherbrev. Jeg skal snart slutte, men lad mig lige give den med os. Nej, det er 2. Korintherbrev. Der står der, om trængslen han gennemgår. Vi opgav endda håbet om at bevare livet. Ja, vi havde fældet dødsdommen over os selv, for at vi ikke længere skulle stole på os selv, men på Gud, som oprejser de døde. Se, Paulus han var ude i de her situationer, hvor alle havde forladt ham. Hvor han oplevede trængsler og kampe. Jeg fik bank, fysisk, I kender alle de der lidelseskataloger fra ham. Og han oplevede de her situationer, og han den her troens mand, han siger, vi havde opgivet håbet om at redde livet. Vi havde opgivet håbet. Der var ikke noget tilbage. Dog havde vi den tro på, at Gud han kunne oprejse os fra de døde. Hallo? Og det oplevede han jo også, da de stenede ham. Og troede, han var død. Og så går de hjem i byen. Og så rejser Paulus sig ud af stendyngen. Og så går han ind i byen og henter sin kuffert og drager videre til næste by for at prædike evangeliet. Halleluja. Opgiv håbet! Og alligevel bevare troen for, at Herren, han kan oprejse os fra de døde. Han kan give tilbage det, der er faldet ned. Det, der er styrtet sammen. Det, der er bragt ned. Det, der bare er forsvundet. Og vi bebrejder ingen mennesker noget. Vi velsigner alle mennesker. Men Herren, han kommer bare til at give noget tilbage, som vi har mistet. For det er ikke menneskeværk, vi taler om her. Vi taler om, at Guds ånd giver tilbage det, som er mistet. Halleluja. Guds ånd bringer det tilbage. Så derfor så er det en fantastisk beretning, og jeg kunne tage mange andre skriftsteder, som taler om det over i det nye testamente, hvordan mørkets magter bare må konfronteres. Fjenden må bare blive konfronteret. Vi må ikke miste det, som mener, det er en del af vores DNA her i den her menighed. Det er at gå imod fjenden og så sige, du skal give 7 gange tilbage det, vi har mistet. Vores DNA, det er at stå i autoritet med Jesus Kristus. Vores DNA, det er at komme op imod mørkets magter. Og det er bare at stå der og sige, Herren Jesus Kristus, han er vores frelser. Halleluja. Og det er den sejr, vi har vundet over verden. Vor tro. Den der DNA, den skal vi beholde. Jeg ved ikke, om der er så mange andre, der gider have det, og jeg gider sådan set heller ikke stå i konfrontation, men jeg må bare sige, jeg kan bare sige, mørket raser, og det bliver stærkere, og det bliver stærkere, og det bliver stærkere. Og taber vi den her autoritet, Gud han har givet os, mister vi det her greb, Gud han har givet os, mister vi den her tro, mister vi den her dimension af at tale troens ord, således at mørkets magter, de må vige. Åh, halleluja. Halleluja. Herren har givet os, og jeg kom til at tænke på, jamen jeg har sagt det tidligere, jeg stod jo i S-tog i København for nogle år siden, og en rocker var ved at kvæle sin pige. Og hun lå nede på gulvet. Jeg tænkte, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Vi sad i den der togvogn, og der var langt til næste station. Hvad skal jeg gøre? Og hun lå der, og hun var færdig, og han var bare vild, og han havde banket de andre passagerer i toget, for de skulle ikke blande sig i det. Og så stod der lille præst der. Da vi kom til stationen, så gik jeg hen, og så hævede jeg hende pigen ud af kløerne på ham. Så hun kom ud på perronen og kom til kræfter, fik luften igen, og fyren han fik kun et mål nu, og det var mig.
og jeg blev gennembanket på den station. Og folk, de så ingenting. Der var hundredvis af mennesker, der var ikke en sjæl, der så noget som helst. Alle gik forbi, som om de ingenting så, og jeg stod og råbte på hjælp. Til sidst så måtte jeg råbe på den eneste hjælp, der var hent på, det var på Jesus. Amen. Et andet tog kom op på den anden borg, han var ved at smide mig derover. Stor fyr. Og jeg råbte på Jesus, og så kom Jesus op i mig. Så jeg på ham. Så sagde Jesus, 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 Jesus elsker dig. Du har brug for Jesu kærlighed. Og de ord gjorde ham fuldstændig lam. Gjorde ham fuldstændig slap, og han skyndte sig at løbe langt, langt væk. Vi kunne nævne andre ting. Masser af oplevelser har I andre haft. Hvor navnet Jesus har trukket fjenden tilbage. Halleluja. Hvor navnet Jesus har gjort, at vi har bare måttet se fjenden slippe sit bytte. Og du har tabt noget i dit liv. Hvad er så det ene eller det andet? Du kan selv nævne det nu her, når vi holder vores eftermøde. Der er noget, jeg har tabt, og jeg har mistet. I må tro mig. Herren vil give det tilbage. Vi må bekende det. Vi må tale det ind i vores liv. Vi må bede det igen. Herren vil give det tilbage. Det er derfor, jeg sagde, at vi skal have 40 dages bøn og faste, fordi Herren, han vil give det tilbage. Husk at skrive det op på sedlen hernede bagved. Der er 30, 40, 50 allerede, der har skrevet sig på til flere dage. Tag og bed Herrens vilje igennem. Herrens sejr, som David oplevede et gennembrud i Siklag, at han fik alt tilbage, han havde tabt. Sådan skal vi opleve og få tilbage. Lad være at opgive det der med din familie. Lad være at opgive det der med tjenesten. Lad være at opgive det der med at pengene. Lad være at opgive det der med, at du har mistet arbejde, eller ting og sager, eller hus, eller hvad du har. Lad være at opgive det. Fjenden skal ikke have det. Det tilhører dig. Det tilhører mig. Det tilhører Guds kirke. Det tilhører menigheden. Vores gode venner, vores gode relationer, det tilhører os. Amen. Vores høst tilhører os. En stor høst, vi skal have. Herren skal give os den indhøstning. Halleluja. Det vigtigste af alt, så vi kan fokusere så meget på tabet, vi har haft. Fokusere så meget på det. Og de græd så meget, så de ikke kunne græde mere. Og David, han gjorde så det. Han fokuserede på efoden, på alteret. Fokuserede på Jesus. For han har svaret. Han har vejen. Han kommer ikke og dumper svaret ned og giver dig byttet tilbage. Du må selv ud og hente det. Men han giver dig autoritet til at hente det. Han giver dig magt og autoritet til at hente det. Skal vi drage afsted? Ja, vi skal drage afsted. Ja, vi tager afsted. Op på kamelerne. Ud og hente det bytte, som vi har mistet. Hvad det end måtte være, jeg taler bare imod alle omstændigheder nu her. Og jeg taler, og jeg ved, det er et kors for mig at kunne sige det her. Men jeg tror bare, jeg har et ord i min mund, det er, Herren vil give tilbage. Amen. Herren vil give tilbage, nogen kan gribe det, og nogen tager op og siger, det her, det var et ord til mig i dag. Jeg skal have det tilbage, det jeg har mistet. Jeg er ved at læse en bog nu om helbredelsesforkynder. Han har 50 vidnesbyrd om alle de syge, han har bedt for, som ikke blev helbredt. Og 50 vidnesbyrd om alle dem, der er blevet helbredt. Hvis ikke han bad for 100 syge, så var der ikke nogen, der var blevet helbredt. Men fordi han var tro, og bare det kors at se, at der er nogen, der ikke bliver helbredt, og blev ved med at bede, så var der 50, der blev helbredt. Eller i hvert fald i henhold til den bogs omfang, ikke også? Ved du hvad? Der er nogen, der kan gribe det, og nogen griber det ikke. Lige nu i hvert fald. Men i det hele taget, så tror jeg, det her ord, det er bare til dig. Det er til mig. Jeg prædiker til mig selv i dag. Det, jeg har mistet, det vi har mistet som fællesskab, eller det vi har mistet af penge, det vi har mistet af tjeneste, Herren kommer til at give det tilbage. Han må bare sige, og se Mark stå deroppe og spille guitar i dag. Jesus. Knæk, du aner ikke, hvilken velsignelse du har at se. Og der sidder mange andre unge her, som kommer til at gå ind i en tjeneste. Og kommer til at blive dem, der bringer noget tilbage, som vi har mistet og tabt. For vi er blevet angrebet på mange fronter. Men Herren giver tilbage. Kaldet over den her mene, det er lovsang og tilbedelse. Det er bygget alter i denne by, i dette land. Det er bygget alter i dette land, og fjenden han hader guddommelige aldre, hvor Guds åbenbaringskraft det er. Men Guds åbenbaring, den skal vi simpelthen have ned i blandt os. Herren skal tale fra efoden. Vi ser på Jesu blod, forløser fra al synd. Retfærdiggjorde det i Kristus Jesus, hva'? Ser på stenene, som er løfterne. Og løfterne kan ikke svige. Lene og mig, vi tog på ferien i Jøvik, så gik vi hen i Sognekirken søndag formiddag. Jøvik Sognekirke, sådan en stor, grim trækirke. 15 gamle mennesker, og så var der også to helt unge. Og ja, vi forstod ikke så meget. Han snakkede om tilgivelse, det var også fint, og der var nadver og så videre. Det ene med det andet.
Og så skulle vi pludselig synge sang nummer 541, tror jeg det var. Og der var jeg godt sagt, det er derfor jeg er kommet her i dag her. Og ved I, hvad den sang den hed? Løfterne kan ikke svige. Det synger man vist ikke i Folkekirken i Danmark. Men det synger de deroppe. Levi Petrus, pinsemandens sang fra Sverige. Tro, når der er venner, der svigter. Svigter til sidste mand. Jesus, din ven, bliver hos dig. Aldrig! Han svigter kan. Tro, når det mørkner omkring dig. Snart du er jo hjemme her. Snart skal vi evigt beskue det, som vi troede her. Undskyld. Så der sad vi i den der trækirke, den der grimme trækirke. Og tårerne begyndte at løbe ned af kinderne på mig. Gud, han taler alle vegne om de løfter, som vi skal tro på. Om de løfter, vi skal holde fast ved. Du skal blive rask. Din økonomiske situation skal ændre sig. Du skal få det arbejde. Din familie skal ikke blive genetableret. Tjenesten skal blive rejst op i styrke. Byen skal se Herrens herlighed. Landet skal opleve en apostolsk stemme og en apostolsk røst. Vi skal bare se et gennembrud, som altid har kendetegnet vores DNA her. Troen for gennembrud. Troen for gennembrud. Troen for gennembrud.